Fanden må jeg bare nu. Men det er forelægget. Har du fået lorten væk? Forelægget. Okay, videre. Gå videre. Gå videre. Nej. Der er noget der. Det er lort. Det er rimelig meget lort. Det er sygt lort. Ja, var den. Det var lorten. Men hvad? Jamen han har fået lort på sin cykel væk. Jeg har altså den streetdrive af cyklen. Skal I ikke bygge cykler? Det er bare lort. Lort. Hvad er det Jesper har gjort med en cykel, Ole? Ja, der er små lige lort. En ordentlig fed lort. Vi forelægger så. Få det rundt en gang. Det er rent så. Nej, bare gå en spøjs, hvad så? Må man lige se, må man lige se lorten? Ej, den er vel Der er lorten. Lort. Hvor lugter det lort? Jeg er bange for det, Ole. Ole med hans lortecykel, da. Det er nok lidt sådan. Det er dejligt. Det er nok til street run. Jamen, ja, det er bare ulækkert, når man cykler, så der er andre, der kigger på en stik. Og det var sådan en kæmpe lort. Det er fandme på forskærmen heroppe. Film af! Lort. Nej! Prøv at se på forskærmen. Det er lort. Hold kæft, en ordentlig lort, der har været på, mand. Den er lige så her på forskærmen. Jeg har kvært så meget i den lort. Jeg kan ikke slappe. Ej, det er ikke sjovt at have en lortecykel, da. På det film, med figuren. Så lort i sag. Det kører videre. Det er vildt. Det kom. Nu kommer lorten, nej. Kom op, så er det ikke okay.